velkommen til anden episode af The Journeyman, part 2. Vi har fået vores klub, jeg har en lille afstemning, og resultatet blev den, at vi kom til den andorianske bedste liga i Unio Esportiva Santa Coloma. Så, det der vil ske i det afsnit, det er, at jeg vil spille næsten en hel sæson faktisk, hvis ikke allerede en hel sæson. Jeg vil komme med nogle små updates hister her. Det bliver ikke meget. Vi kommer ikke til at se nogen kamp. Måske en eller anden kamp, hvis vi er heldige. Men først så vil jeg lige gennemgå, hvad forventningerne er til os. Forventningen er, at vi kommer til kvalifikation til Europa League i den næste sæson. Det vil sige, at vi skal ende i top 3 som minimum. Og vi er spået til at ende som nummer 5. Så der er lidt at arbejde på. Jeg kan ikke rigtig sådan... Jeg har ikke set så meget på holdet endnu. Jeg har ikke nogen assistenttræner, eller jeg har ikke noget personale overhovedet. Det er kun mig, der er her lige nu. Så der skal jeg også lige lave sådan en hel del, inden vi kan gå i gang med en sæson. Men det er en fornuftig klub. Har 945.000 på saldoen. Vi har 75.000 køb ind for. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi skal bruge på lønning og så videre. Hvad det er. Men nu må vi se, om det ikke nok skal gå. Vi bruger 10.000 på lønninger lige pt. Vi har 17.000 og kan godt med det. Vil sige, vi kan i hvert fald hente et par spillere. Hvis vi sådan lige tager det overordnede, jamen så har vi en anfører i Alexandra Martinez. En defensiv midtbanespiller ser faktisk fornuftig ud. Trods niveauet. Jeg kender ikke så meget til andoriansk fodbold. Så har vi vores viseanfører, det er Rubio. Når I er hurtig. Rubio, som højre kantspiller, fløjspiller. Og så har vi en nøglespiller, der hedder, det er også med Rubio. Så har vi et talent hernede, Yao Capitao, 16 år. Offensiv midtbanespiller, ser også forholdsvis lovende ud. Så der er lidt at arbejde på i hvert fald. Men som sagt, den andorianske liga, ikke det noget, jeg sådan har. Jeg har en stor erfaring med, men lad os nu se, hvordan det kommer til at gå. Men i hvert fald, velkommen til Santa Coloma. Så er vi klar til sæsonens første kamp. Jeg har forhentet en masse spillere. Eller, jeg har forhentet nogle spillere. Det har ikke været nemt, fordi at, det er ikke fordi, der er mange spillere, der vil til Andorra. Jeg har hentet en spiller, der hedder Adam Schmidt. Faktisk andoriansk. Startet i Toulouse. Har spillet den tredje bedste række i Spanien. Spillet den tredje bedste række i Frankrig. Så har han skiftet til Santa Coloma FK. Vores rival. Man har ikke fået nogen kampe. Han er en central midtbanespiller. Og bliver en ret god spiller for os ind på den centrale midtbane. Er jeg sikker på. Så har han hentet Texma. En 43-årig central forsvarsspiller. Jeg har ikke lige andre muligheder. Jeg har lejet en ung spiller, Ricardo Mota, fra FK Santa Coloma. Bare som backup, jeg har ikke rigtig nogen central forsvarsspillere. Så har jeg hentet en ny højre bak, eller en ekstra. Andoriansk, hentet i Interclub de Escalades. Spillet 25 kampe sidste sæson, det er ganske udmærket. Så hentede José Angel Gomez, 17-årig, højre midtbane, som er hentet i de faktisk dem, der er favoritter, St. Julia, som er favoritter til at vinde mesterskabet. Så jeg hentede det spil ind, og det har desværre ikke gjort noget i forhold til vores forventninger til sæsonen. Vi ligger stadig som nummer 5 af medierne, og det skal vi så ud og bevise nu. Jeg har dagens første kamp, det bliver et rivalopgør, kan man sige. Et lokalopgør mod Santa Coloma. Jeg ved ikke, om man kan kalde det et lokalopgør, i og med at Andorra er så lille, men det hedder det samme som os i hvert fald, og kommer fra den samme by. Så må ikke, vi kan kalde det et lokalopgør. Vi deler også stadion med dem her faktisk, så det bliver spændende at se, om hvordan det kommer til at gå. Vi spillede en masse venskabskampe, og det er gået ganske fremragende faktisk. Så
Jeg forventer da også, at den første kamp her, den blev god. Den første kamp i sæsonen er altid spændende at spille mod. De sidder til en anden plads i ligaen. Så jeg håber da, at vi kan gøre en nogenlunde god figur mod dem. Så. Og vi stiller i sort, må det være. Ja, sort og gul. Jeg kan ikke navne helt 100% for vores egen spiller nu, men det kommer nok. Manero. Bernat. Ah, jeg skyder nok med sådan her. Det ser ikke ud til, at der er så mange tilskuere på stadion. Jeg tror, det kan være 2.000 på stadion. Den nationale stadion i Andorra. Så. Det går stille og roligt her. Det blev en svær sæson, det er jeg bange for. Vi har også forresten fået bevilget et trænerkursus, så vi kan få den første licens allerede. Så det er jo godt i forhold til, at vi skal videreudvikle os. Så Rubio, Crespo, Smith, Crespo igen, Rubio, skyder, tæt på. Ganske udmærket start. Kom så. Crespo. Salomon Tellas. Bernat. Ja, ja. Det er ikke helt skidt. Rubio. Indlæg. Blev ikke så meget. Crespo samler op. Rubio igen. Det bliver sandt. Så er der frispark. Og den anden vej. Tekst, man laver. God redning derinde. Af vores målmand, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Gomez. Det ser egentlig fornuftigt nok ud. Vi spiller udmærket. Vi spiller lidt en taktik, jeg ikke rigtig nu er, vi prøver at spille. Nå. Ja. Det var ikke helt lige efter planen, det her. Ikke fået så mange chancer. Crespo. Sender han godt frem. Bernat. Han skal så til at have den nu. Jeg synes godt nok, han har haft mange chancer. Det kan være, jeg lige prøver lidt. Lave lidt om i instruktionerne her. Sådan. Vi skal være med at prøve at skyde så meget. Vi skal mere bare ind i feltet. Så han har lidt arbejde med den, Bernat. Han kan ikke skyde langt udefra, åbenbart. Så det lader vi være med. Rubio. Sådan der. Og Rosa. Godt hættet ind. Tag lige overlæggeren på vejen. Udmærket, du. Udmærket. Rubio. Smidt. Crespo. Sådan der. Så. Tilles. Salomo. Tilles. Blev ikke til det hele vilde. Nej. Skal udskiftning der. Og. Jeg skal nys. Sådan der. To udskiftninger. Lidt offensiv udskiftning, men det går nok. Sådan. Paredes. Rubio. Det bliver ikke så meget. Smith.
Til os. Kom nu. Det går altså rimelig godt, faktisk. Det går fedt med en sejr i den første kamp. Kommer ikke helt rigtigt afsted der lige for. Rubio. Ui, han blev slagtet. Skal vi have rødt kort? Ja, ja, tak for det, dommer. Vi kan godt sætte lidt mere nu. Mand i overtaget. Roberto Gomez. Sådan, kom så. Det er en fin start på sæsonen, hvis vi kunne få 3 point her. Mod vores rivaler. Der sker ikke så meget. Ja, en skade. Rubio er skadet, ser det ud til. Det er ikke godt. Pareres. Der skulle han have skudt lige før, mand. Kom nu. Rubio med frispark. Du er ikke til noget. Skal den i muren. Samle op. Rubio med hjørne. Den går den over. Rasa Textiera. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Nej, kom nu. Sådan der. Godt reddet. Acevedo. Frispark til os, det var godt. Forlanger vi, ja. Kom så, Smith. Ja, det er fint nok. Ja, ja. Hvis du udgør din første kamp, det er jo ganske udmærket. Jamen, jeg er jo bagud 1-0. Men i hvert fald, jeg vender tilbage her om lidt med, sæsonafslutning. Det bliver sådan, de afsnit her, der skal vi køre på en sæson. Så jeg vender tilbage med en sæsonafslutning, og så må vi se, hvordan det er gået. Og jeg synes, jeg har nok noget andet tøj på, måske. Jeg kommer for meget noget at spille i dag. Så, vi ses om lidt. Nå, desværre... Det er ikke gået. Vi er nødt til at lige stoppe herinde sæsonen helt over, fordi at vi er desværre blevet fyret. Eller jeg er. Og det betyder... Det var en rigtig dårlig resultat, vi ligger nummer 5 i ligaen. Det er som pressen også har sagt, vi ville. Men bestyrelsen var uenig. Og jeg var indkaldt til møde om min fremtid i klubben. Og det betyder nu, at jeg er fyret. Så planen er den nu, et halvt år ind i journeyman, at jeg er fyret. Og det vil sige, at jeg skal ud efter en ny klub igen. Så ja, vi må se, om der kommer en ny klub. Det her afsnit, det er jeg færdig nu. Og i det nye afsnit, så ja, så kommer vi med forhåbentlig et bud eller to på en ny klub. Det bliver meget, meget kort video. Det kan godt være, der kommer lige nogle stykker ud i løbet af aftenen. Nu må vi se. Men i hvert fald indtil videre, så er slut. Og vi kan jo lige prøve at se, hvad der sker, når jeg trykker afslut. Så er jeg fyret. Så... det er bare en dårlig start. Hold nu op, mand. Det vil sige, at vi skal ud efter en ny klub. Og jeg har ikke tjekket, hvad der er lige af stillinger lige p.t. For jeg troede faktisk ikke, jeg blev fyret. Men det er altså. Så nu må vi kigge efter noget nyt.
Ja. Det er sådan lidt surt, det her, synes jeg. Vi er noget, jeg tror, vi er noget at gøre vores, hvad hedder det? Den tager altså en lille tid. Jeg tror, jeg fik min, ja, fik min National C-licens. Jeg har fået en licens af klubben, inden jeg smuttede. Den betalte de heldigvis. Så nu må jeg se, om jeg kan finde nogle klubber. Jeg kan se AFC Ajax. Eller AFC Amsterdam. Kunne være et interessant bud. Så har vi noget hviderussisk. Finsk. Kender mig ikke. Noget estisk, måske. Litauen. Georgien. Masser af Litauen. Walisisk. Kosovo. Skotland, måske. Jeg gider ikke tilbage til Andorra. Det er slut nu. Malta. Og noget walisisk igen. Og noget færøsk. Nu må vi se, hvad det bliver til. I hvert fald så er det her afsnit slut for nu. Tak fordi I så med. Ja, så må vi se, hvad vi vinder. Men tak. Hej hej.